시간을 내. 가능해요? 오케이. Okay. Velkommen. Jeg håber, I fik noget kaffe og kage, og I nød det, nogle gode samtaler. Og I var glade for det nye verdenshjemhus, som jo er, som Mark vil fortælle om, det er jo glad, der går ud til her og på Danmark. Ud til almindeligheden. Det er det, der sker nu. Og derfor, som hun også sagde, jeg vil godt gentage det, at det bladet går ud til her på Danmark, eller her på Sverige, det kan jo læse et dansk ord, og et moment og så videre. Så de må gerne tage nogle kasser med også. Det vil sige, det handler om at få så mange fordelingscenter som overhovedet muligt i Danmark, og i, måske over på Sveriges kysten der. Og derfor skal man overveje, for dem, der ikke allerede ved, der har talt med Marbjørn om, så skal I bare overveje, hvor mange er det fornuftigt, I tager med. Er det 5, eller 10, eller 2, eller er det nogen fra kasser med? Jeg har lige sendt 4 kasser til Aalborg i dag, for eksempel. Ikke? Det er 300 stykker, for eksempel. Det er fordelingscenter deroppe, tegner Hjort, for eksempel. Der er nogen, der kan få... Man skal jo tage det med, som man nu kan fordele. Så må man så stikke en finger i jorden, og så Marbjørn sagde, at det er vigtigt, at vi får at vide, hvem har taget det med. I kan skrive tilbage til os. Og vi er også lige blevet opmærksomme på nogle ting, jeg fik at vide derude med bladet, der skal lige som opgradering på noget med, vi skal lige huske, at telefonnummer til, at man kan skrive til os. Men man kan selvfølgelig gå ind på livetskole.info. Men jeg kan mærke, at mange er rigtig glade for bladet, og det er en stor glæde. Og så synes jeg, at alle jer, der står her, jeg skal nu til at tale om det med punktet. Mange informerer om det tredje testamente, Martinus åndsvidenskab, på mange forskellige måder. Og så vil jeg godt bede en hel masse af jer, Jes kommer op, og Margit, og Jan Schultz, og Jakob Mikkelsen, og Karl, og Rikke, og Tove, og dem fra Sri Lanka der, Noni og Flemming, og så, hvad den prøver. Det kan være, jeg glemmer nogen, det, så må I ikke sidde og blive kede af det og sådan noget. Og så Bo selvfølgelig, Bo og hans børn, og Bob. Men der er sikkert nogen, jeg har glemt, fordi, hvem har jeg glemt? Jeg lige tænke mig over. Så det, jeg har tænkt at gøre nu, det er lidt på forsøgsbasis. Det er ligesom Godmorgen Danmark. Altså, jeg er intervieweren. Alle har fået lov til at sige, man skal dybest set sige, hvad hedder jeg, hvor bor jeg, hvad laver jeg med åndsvidenskab og det tredje testamente. Og det kan man gøre på 10 sekunder, 30 sekunder. Man må maks bruge 3 minutter til det. Det er øvelsen. Og der er nogen, der er en, der får lov til at give 5 minutter. Det er Margit, for hun har ikke det. Og der kan også lige lidt til nogle andre. Men hvis der er nogen, der tager helt langt ud af tangenten, så siger jeg, at vi skal op, og så er det næste. Og en gang til. Ja, værsgo. Conny har jeg også med. Så hvis der er nogen, der siger, at jeg har forbigået, så skal I række hånden op, og så skal I komme herop, så I sidder sure bagefter. I må sige det, hellere sige til med det samme, i stedet for at I bliver sure bagefter. Så det er jo, alle skal være. Der er helt lige meget. Altså det egentlig går ud på her, det er jo, at udstillingerne rundt omkring i landet, så er nogle udstillinger, som vi har her. Jeg vil også lige huske at sige, at vi har en Sindal-udstilling. Dem har vi faktisk 3 af. Der vil vi godt have, hvis der er nogen, der ved et sted, hvor man kan putte sådan en Sindal-udstilling op. Så må man godt sige til, for der kan den dække sådan et helt rum som det her på alle væggene. Det er den, der hedder den røde tråd, den Rolf Elving i virkeligheden opfandt i sin tid for længe siden, sammen med mig og Søren Jensen og en hel masse andre. Vi lavede sådan et samarbejde, og Birgit Møger og alle mulige, der arbejder på den sag. Så der lavede vi den røde tråd, der står nogle kæmpe udstillinger, sådan nogle biblioteksudstillinger. Og hvis der er nogen, der har et rum eller en stue eller et eller andet sted, hvor sådan en bare kan stå, så er det kun godt, og det er meget smukke udstillinger med symbolforklaringer på dansk, tysk og engelsk, og på svensk er der også nogen. Så der er simpelthen, det kan bruges. Og så udstillingerne, jeg synes, vi bare skal gå så stille og roligt i gang, og så lade Jes sige noget om, det er en lille opfølgning af det, Mark, vi lige har talt om, og jeg tror, du skal stå herovre, Jes, og tale ind i den her. Jeg tror, den er tændt. Ja, og jeg hedder så Jes, og jeg kommer fra Rønde, tæt på Aarhus. Og jeg beskæftigede mig med Martinus i efterhånden rigtig mange år siden, 1981, tror jeg det var. Så jeg har jo også gerne ville
tror jeg, siden jeg startede, der gik nogle år, hvor jeg læste bare selv, og det var også fint, men på et tidspunkt ville jeg også gerne prøve at gøre et eller andet. Og det, jeg rent faktisk startede med, det var omkring 1990, der startede jeg med at registrere de gamle numre af Cosmos, så man fik sådan et register, et elektronisk register over alt, hvad der er udgivet i Cosmos siden 1933, da det første nummer kom. Så det har så ført til, at der ligger faktisk sådan en, det ved jeg ikke, om I er klar om, der ligger en hjemmeside, hvor man kan gå ind og kigge, søge på titel og søge på forfatter og få lange lister og indholdsfortegnelser og en samlet registrering om, hvad der er kommet i Cosmos. Og det betyder blandt andet også, at jeg laver de der indholdsfortegnelser i Cosmos, der kommer som en del af Cosmos en gang om året. Det er så et spin-off for det projekt. Og så talte jeg med Jan. Det var bare sådan en løs tanke fra min side, men Jan greb den. Jeg spurgte ikke lige ved siden om det her. Og ja, jeg var lidt betænkelig, men nu har jeg så sagt, at det er så godt alligevel. Fordi jeg fik den idé, at det kunne være smart at gøre det samme med den nye verdensimpuls. Så man simpelthen kunne få et samlet overblik over, hvad der er kommet, fordi jeg selv, i hvert fald i forbindelse med sagens udvikling, der selv har brug for at gå tilbage i de gamle numre, og det kan faktisk være ret arbejdskrævende at finde ud af, hvem, hvis man skal søge en gammel artikel fra, men den findes, men det nummer er det nu lige, den er i, osv. Så det kunne være rigtig fint, at man kunne lave sådan et register over alt, hvad der er kommet i den nye verdensimpuls også. Plus også, og det, fordi det nye verdensimpuls ligger jo allerede på nettet som pdf-filer, så det betyder rent faktisk, at i det her tilfælde, at man også kunne lægge artiklerne ud. Så ikke nok med, at der er en samlet overblik ud over, hvad der er kommet, man kan rent faktisk også gå ind og læse, hvad det så rent faktisk var, der kom. Så man både får titler og forfattere, men man får også indholdet af de indlæg, der er været. Så det er, det projekt, jeg så småt er begyndt at kigge på, som jeg godt kunne tænke mig, og i løbet af nogle år at få gennemarbejdet og få ud, så det kommer til at ligge online. Hvis vi prøver at trække et perspektiv, så kan vi jo se nu, hvordan i forbindelse med Kurt Christiansens biografi om Martinus, hvor vigtig Cosmos er som kilde til sagens historie. Og på tilsvarende vis er siden 1981, først hed det kosmisk information, tror jeg det hed. Kosmologisk information, tak. Ja. Og så senere den nye verdenspuls, altså også meget vigtige kilder til sagens historie, så også den grund synes jeg, at det ville være en god idé at få det projekt til at syne. Og så tror vi tager Margit fra Aarhus. Ja, jeg hedder Margit og bor i Aarhus og er med i en studiegruppe. Først vil jeg lige sige, at der er ikke noget ufærdigt jordmenneske, der har rettigheder over det tredje testamente, men vi har alle sammen rettighed til det tredje testamente. Og studiegruppen er åben for alle. Vi mødes mandag i ulige uger for at læse i det evige verdensbillede. Og vi nåede til synkron nummer 2. Og vi mødes kl. 17.00 til sådan mere fri snak. Og kl. 18.00, der skal studiegruppen mødes og samles til tekstlæsning. Og her i 17 er vi begyndt at starte op på en ny studiegruppe med de samme deltagere. Det er frit for, om man vil være i begge studiegrupper eller kun i den ene. Og den er så på mandag i lige uger. Og der vælger vi et emne, og så søger vi over hele verden i det tredje testamente tekster, der belyser det emne. Og strukturen er stadigvæk det samme. Kl. 17.00 mere fri snak, spørgsmål og svar til åndsvidenskaben og privat snak, og så starter vi kl. 18.00. Så vil jeg også sige, at hvis der er nogen, der bor i Østjylland og har lyst til at starte en studiegruppe op, og der er brug for min hjælp, så vil jeg gerne være med til at starte noget op der. Randers, Silkeborg, hvis der var behov for det.
Og så har jeg fundet noget, jeg gerne vil læse op for jer. Jeg vil gerne citere ganske kort. Var noget, jeg fandt en tale, Martinus holdt i anledning af hans 87 års fødselsdag i 1977. Det er hen imod slutningen af talen. Og jeg citerer. Det, der er at gøre, er så det at forstå, at den nye verdensimpuls er allerede skabt. Det er det, Kristus har bebudet, og vi er begyndelsen. Og vi vil snart få en vældig masse tilhængere, flere. Der kommer en dag om kort tid, så er det frigivet af forsynet. Hidtil har det ikke været helt offentligt frigivet. Det er ikke frigivet af forsynet, før der er visse ting, der skal være færdige. Det kan jeg se, der er ikke så længe til, at de nu er færdige. Så begynder den nye verdensepoke at gøre sig gældende. Men altså uden at være forening, uden at være sekt, uden at have lover og principper. Det er disse analyser, de er selvfølgelig centret. Det er om dem, den nye verdensepoke danner sig. For det er Kristus bevidstheden. Det er Kristi genkomst. Ikke hans person. Og så fortsætter han lidt senere i talen. Denne gang skal menneskene selv være deres egen lærer. Nu får de jo al den viden sammen med alle de erfaringer, de allerede har. Der er de i stand til at vokse hurtigt frem imod den kosmiske tilstand. De vil opdage, hvor dejligt det er, når de arbejder med disse ting. Og så citat slut fra talen. Og så vil jeg slutte af med at sige, at forsyn beskytter det tredje testamente. Forsynet har ingen favoritter. Og så til alle os ufærdige jordmennesker, I skal have god arbejdslyst. Tak, Marke. Jeg tror, vi tager dig på. Kan du fortælle om Horsens? Og dine udstillinger? Og din studiegruppe? Hej, mit navn er Bo. Jeg bor i Horsens, og jeg har en studiegruppe der, hvor vi mødes en gang om måneden, da vi går til siden efteråret. Og ja, vi taler løst og fast om forskellige ting, emner, der er oppe, og vi kan se en video eller læse fra de forskellige bøger, så vi tager det meget afslappet, men vi, som sagt, mødtes indtil nu en fire gange, så vi er ved at forsøge at bygge en struktur op. Men vi er i hvert fald ved at få flere og flere med. Vi er sådan fra 5 til 10, og håber gerne, der kunne komme flere. Du skal også lige huske at fortælle dem, at du har et center, du har bøger, og du har udstillingssystemer, ligesom andre også har, og du er program, slot og alt det. Ja. Forskellige udstillinger, som sker i det område, fra Horsens til Vejle til Gram og Silkeborg, så har jeg fået nogle plancher og forskellige ting, roll-ups. Så jeg kører ud og stiller forskellige ting op til messerne sammen med forskellige andre. Så der er gang i mange forskellige udstillinger, og det er fint. Ja, jeg tror ikke, jeg vil sige mere. Jeg tror, vi har Tudelsegruppen, Karl og Rikke og Tove. Ja, kan I ikke komme frem alle sammen? Kan I ikke stå sammen herinde? Så en af gangen, eller hvordan I fordeler det? Ja, jeg hedder Karl, og jeg læste første gang Martinus i 2005, og efter jeg har læst værket i nogle år, så besluttede jeg, så jeg gerne ville være med i en studiegruppe. Og så begyndte jeg at komme ind i Odense Martinus Center, som jo lige har haft 25 års jubilæum. Det er et fint sted, samlingssted, vi har i Odense, hvor der bliver holdt foredrag, og hvor der er studiegruppe.
Og så på et tidspunkt, for 2,5 år siden, der startede vi en anden studiegruppe på Ådvej på Tore, hvor vi mødes hver mandag, dog med undtagelse af de 8 mandag om året, hvor der er foredrag inde i Odense Martinus Center. Og så har vi også en enkelt mandag en gang imellem, hvor for eksempel i forbindelse med jul, hvor vi så ikke har holdt noget. Men vi begyndte med bogen Logik, som jo er skrevet af Martinus som en introduktionsbog til værket. Og det var rigtigt for os at begynde med den. Og vi arbejdede så hver anden mandag med logik, og hver anden mandag med et af symbolerne. Så her i efteråret var det vel, der gik vi så i gang med livets bog, det første bind. Og ja, godt inde i den, og har så tænkt os at fortsætte, så vi kommer igennem hele livets bog. Og vi er også åben for nye deltagere. Det er samme side, der kommer en ny med, og det er jo også samme side, der går en ud. Så, men det står jo så også i den nye verdensimpuls, som Jan har med her i dag, hvor man kan kontakte os, hvis man har lyst til at være med. Tak. Deltagerne i studiegruppen, og jeg synes da lige at tilføje, jeg synes faktisk, at det er en ret god studiegruppe. Og er egentlig sådan, hvad skal man sige, meget engageret, altså det er sådan folk, de kommer hver gang. Der er lige en, som kun kan komme hver anden gang på grund af noget arbejde, men altså virkelig meget stabile, og vi har det rigtig, rigtig godt sammen, og supplerer hinanden rigtig godt, synes jeg. Jeg selv kom med for 2 år siden, hvor jeg startede med at læse det på egen hånd. Jeg stiftede bekendtskab til Martinus tilbage i, jeg tror det var i 2002, hvor jeg startede på kurser ved Stening Elisa Landsø, hvis I kender dem. Og blev så lige bremset af noget uddannelse og børn og sådan noget. Indtil man så mærker, at det kommer indenfra stille og roligt. Nu er det ved at være tid til at bruge lidt tid på dig selv igen. Og så var jeg så på helsemesse, hvor der helt tilfældigt lige var en Martinus-stand. Og det var så, da jeg rykkede fra sofaen foran fjernsynet over i stolen og begyndte at læse for mig selv, og har siddet der hver aften lige siden. Så det har været helt fantastisk for mig at møde den her studiegruppe, og det var virkelig et kickstart, jeg lidt har ventet på. Jeg helt tiden vidste, at jeg skulle, men tænkte, det bliver nok en gang, når jeg skal på pension. Det er jeg jo bare rigtig glad for, at det er allerede nu, fordi det giver mig rigtig meget glæde og rigtig meget tro og viden om, at alt er godt i livet. Tak. Jeg hedder Tove, og det er som sagt hos mig, at studiegruppen bliver holdt. Men der er sagt så meget om den, og den er super god, og den har været min redning, fordi jeg har været meget syg. Så det, at der kom nogen hver mandag, gjorde, at jeg kom ud af sengen. Så det har været rigtig dejligt. Jeg vil meget hellere fortælle om, hvordan vi kom i kontakt med Martinus for rigtig mange år siden. Vi skulle på ferie, min mand og jeg, og vi skulle op og besøge noget familie i Norge. Og det viste sig, at de var ikke rigtig hjemme, og de havde ikke rigtig tid. Nå, men så tog vi så over til Jylland, og så havde vi nogle venner derovre, vi skulle besøge. De var ikke hjemme. Og så blev vi enige om, at nu ville vi bare køre hjem. Og så da vi nåede Holbæk, så siger jeg til Ulla, altså vi har da læst om det der Martinus, og jeg har hørt, at der er et eller andet sted oppe i Nordsjælland, som hedder Kosmos Ferieby. Men vi vidste ikke rigtigt, hvor det lå. Så vi gik ind netop med det, som Michael sagde, til informationsbyrået, eller turistbyrået, som det så fint hedder. Og der stod 2 damer, og de havde, ej, det havde de aldrig nogensinde hørt om. Og det lå 10 km. Og så, så tænkte vi, så må vi jo bare køre hjem, ikke? Så lige pludselig, så kommer der en ung mand inde bagfra, og så siger han, jamen, det vidste han da godt, hvor lå. Og så fortalte han os, at vi skulle bare køre derud, og så stod der et skilt, hvor der stod Kosmos Ferieby. Så det var den måde, vi kom i kontakt med Martinus Center Klint, og det var i 71. Og så holdt vi ferie op 15 år i træk. Så det var rigtig dejligt. Det var bare det.
Anna og Jakob, kan du ikke lige fortælle din historie? Jeg ved det, som sagt Jakob, og jeg kommer fra Janderup, der I ikke ved, hvor det er, så jeg kan fortælle det tæt ved Varde, som er nord for Esbjerg. Så er det Esbjerg, man placerer. Jeg er vokset op i et hjem, hvor der har været spirituel interesse altid, og jeg kan jeg kommer tilbage og kigge i de bøger, jeg har, så er en af dem, der står min mormors navn i. Så det er, jeg kan sige, det er sent, jeg blev klar over, at det var Martinus. Men da jeg så kom til at høre Martinus og hørte noget om, at lige så godt bekendt med, så har jeg ikke læst noget. Men jeg hørte en del af symbolerne forklaret, og det giver en rimelig god start, synes jeg. Så det var ikke fremmed for mig. Og så var jeg på sommerkursus sidste år, og så blev jeg klar over det. Det her, det bliver jeg nødt til at sætte mig bedre ind i, og hvis der er noget, jeg ikke har, så er disciplin til at læse. Så, og det der med, at jeg tror, det var Søren, der sagde i forbindelse med et gruppearbejde over, her er vi hinandens lærere, den tog jeg til mig, at der ikke er nogen præster i Martinus, vi er hinandens lærere. Så jeg tænkte, jeg må have fundet nogen til at være lærer for mig. Så derfor er jeg ved at forsøge, når mig vil snakke om, at den nye verdensimpuls er et nyfødt baby, så er vi lige på stadiet før her, for vi har haft et møde i studiegruppen, hvor Karl på Odense var over at fortælle, og der var to ud over min kone og mig, og den ene løb skrigende væk. Så vi er halvanden lige nu, og jeg satte sig rigtig meget på, at nogle dage er her, I vil komme og deltage. Nu tager jeg herover til jer i København. Nej, spørg til side. Jeg tror, at det er tiden nu. Jeg har haft rigtig meget medvind i mit forsøg på at starte den her op. Jeg sendte en lille notits til avisen, og snakkede. Næste morgen lå der en sms, at jeg skulle lige skynde mig at ringe til en journalist. Og ud fra den snak, vi havde, satte hun en lille notits i ugeavisen, og så lavede hun hele tiden i Vestkysten om mig. Det passer mig ikke ret godt, for det synes jeg ikke, det handler om mig, men det er sådan noget, folk de vil læse. Og det gav jeg så heller ikke. Så jeg satte så meget på, at der kommer nogen. Jeg satte på, at vi er 5 stykker. Men I er velkommen på en anden. Jan Schultz. Jeg hedder Jan. Jeg har aldrig prøvet at se min mikrofon, fordi det var ikke sådan, jeg så at tale. Med den fri luft. Okay, jeg tager en mikrofon nu. Jeg kommer fra Bornholm, eller det kommer, jeg boede derovre i 5 år. Og vi har en studiegruppe derovre i Martinus. Den er ikke så gammel, altså den blev oprettet i oktober, var det vist, så vi har været sammen i 5 gange, 4 gange. Og undervejs har vi lavet formen lidt om, og nu har vi fundet, vi har strammet op. Der kommer en 6-7 hver gang. Og hele tiden der har været sådan, at der er en ældre kvinde, som har kendt Martinus, og hun læser op et stykke fra den der bog om den hedder noget i retning af, vi kender Martinus. Martinus, som vi kender ham. Martinus, som vi kender ham. Og hun startede med at læse op, da Martinus var på Bornholm. Og der har jeg en sjov fortælling, hvis der er tid nok. Så jeg har haft et astrologihold derovre, og der gik en ældre dame på holdet, som havde en damefrisør i Svaneke. Og da hun var ung, sagde hun, så kørte hun i tog ind til frisørskolen i Rønne. Og en dag sad hun ved siden af Martinus. Dengang vidste hun ikke, at det var Martinus, og de faldt i snak sammen. Og senere i hendes liv med hensyn til at være frisør, så var hun også en, der arbejdede med healing og stene. Og de fandt de snak sammen, og Martinus, eller hun spurgte Martinus, hvad han lavede. Og han sagde, at på et tidspunkt i hendes liv, så ville hun lave det samme, som han laver. Og så kiggede hun op på ham og sagde, Gud, er du også damefrisør? Men altså, tilbage til, hvad hedder det, studiegruppen. Jeg har fundet en ny form, som jeg faktisk synes, og de andre synes heldigvis også, den er god. Det er, at vi sådan på forhånd har planlagt, at en
fremlægger et bestemt stykke, som vedkommende synes er noget, der skal fremlægges. Og en anden vil have i baghånden, at næste gang skal vedkommende fremlægge et eller andet stykke, og vedkommende næste gang skal forberede sig til den gang, hvor den første skal fremlægge. Fordi hvis nu den første bliver syg, så er den anden i baghånden til at kunne fremlægge. Og her næste gang i studiegruppen, så vil jeg fremlægge det stykke, der hedder Partikler, Tomhed og Tankekraft, som jeg synes er en meget spændende artikel fra Cosmos. Vi er som sagt 7 på holdet, kunne godt tænke os at bruge lidt mere kraft, 2-3 stykker, så hvis I finder på at tage over den første onsdag i måneden til Bornholm, til Danmarks smukkeste købstad, Svendeby, så kan I komme på hold. Ja. Så ja, det var det. Jeg tænker, Bob, kan du ikke fortælle lidt? Også om det der med Hawaii og alt, hvad du også laver. Ja, men da jeg først stiftede bekendtskab med Martinus, der var jeg 19, og jeg læste til ingeniør ude i Lyngby. Jeg var ude og løbe bare i Dyrehaven der, så det var første gang, jeg boede alene. Jeg flyttede hjemmefra for 19, og jeg gik så igennem alle de her åndelige bøger, der var på biblioteket, og så kom jeg jo så til den, der hed Den Ideelle Føde. Og efter jeg læste den, så blev jeg vegetar. For det gav jo mening, det der. Det var logiske tankerække. Der var ikke noget, man skulle tro på eller noget. Den fik sig lige af. Logisk. Og så blev det så til den handling, at jeg blev vegetar. Der var jeg cirka 20-88. Så i 94 tager jeg så til USA. Og der har så været klædt nogle år og som frivillig og hjulpet til at være på instituttet og med foredrag. Og så tager jeg det over. Jeg snakker meget med Erik Weyer Rahm. Også for at få noget undervisningsmateriale med på engelsk derovre. Og, jeg får så noget, så jeg tror den hedder An Introduction, sådan et hovedsymbol på. Der er ikke så meget undervisningsmateriale på engelsk der, eller til messer og sådan nogle ting. Så det er 94. Jeg ender så op i Hawaii, og så begynder jeg jeg lavede en messe i 2007, kan jeg huske det var. Og så på en måde kom jeg i kontakt med Jan, det første gang, at jeg møder Jan, og han har sådan noget undervisningsmateriale, sådan roll-up og sådan noget, og siger, men det, vi sender bare noget over, du og alle mulige brochure og sådan noget der. Så det er jo ligesom at gå for ikke at have noget at vise, og så til lige så der bare sådan en overflod af, også vi kan se ned på væggen der. Jeg er meget taknemmelig for det her, fordi nu er det så let, det var ikke let før i tiden, at vise verden, hvad er det her? Hvad er det her for noget? Det var ikke nemt at være turistbureau dengang. For vi havde ikke noget materiale der. Altså, hvad er det? Jo, her er der en brochure. Så nu er sådan noget derhen til, at jeg har også været på nogle forskellige messer. Også i Florida. Jeg lavede et par stykker i Hawaii. Og så i Florida. Nu, hvad jeg synes, der er spændende, og min personlige passion, det er, at vi kan nu lave livestream her fra kilden. Kan vi faktisk snakke, altså det her bliver streamet live, man kan sidde derhjemme lige nu og høre, når vi snakker. Så kan man også stille spørgsmål, og det har vi så lavet nogle eksperimenter med på engelsk, fordi vi har ligesom indset, at hvis vi skal ud til verden, så kan det ikke nytte, at vi rejser rundt her og der og fly og hotel og alt muligt, det er alt for langt. Så vi siger, at vi kommer ind i jeres stue, og så laver vi en studiegruppe i jeres stue. Hvis der har en internetforbindelse, så kan vi sidde og lave studiegruppe, og du kan sidde og taste ind på engelsk et spørgsmål, som du har. Og så kan vi live herhenne i studiet i kilden, så kan vi besvare spørgsmålene. Og det er ligesom det, der er retning, og det er det, jeg føler, wow, ja, det er det helt rigtige. Som komplement til, at vi har alle de her fysiske messer selvfølgelig, det er også godt. Men vi kan slet ikke nå ud til dem, som er derude, for der er så mange, som hunger efter det her, men de ved det ikke. Der er ikke nogen, der fortæller dem om det. De ved ikke, at det eksisterer. Så på en eller anden måde, så kan vi nu komme ud til dem. Det var et spørgsmål om tid, at så ligesom ringe i vandet, så breder der sig, og så får vi flere og flere. Det er ikke et spørgsmål om, hvor mange vi får, det er bare et spørgsmål om, det
kvaliteten af de mennesker, som er interesseret. Hvis de virkelig er interesseret, så har de også lyst til at sidde derhjemme og stille spørgsmål, og så kommer der en dialog i gang. For det er dialogen, har vi fundet ud af, det er dialogen, der er vigtigt, hvor vi ligesom får et interplay fra publikum, så det ikke er en monolog, en der bare står og snakker, men der er ligesom ping-pong. Det er det, vi har prøvet at lave på engelsk herovre fra lokal nummer 1 jo nogle gange. Vi havde mange problemer undervejs, fordi farverne var forkert, og vi var røde i hovedet, og der var sket alle mulige mærkelige ting. Men vi lærte det efterhånden 4 gange, ikke? Altså, ja, nu har vi nu på engelsk. Ja, nu virker det så. Hvis I kender nogen, der bor i udlandet og kan snakke engelsk, så har vi altså noget, der hedder livestream, og vi har vores engelsksprog hjemmeside, som er www.thethirdtestament.info. Ja, thethirdtestament.info. Ja, tak. Conny Ellensten. Den er der nu, ikke? Jeg hedder så Conny Ellensten, og jeg kommer fra Gilleleje. Og jeg lærte den her gruppe at kende på Frederiksberg med messen der. For hvor var det, 5 år siden, og jeg blev så hooked på det, og kom så her i gruppen, med studierum her i Brøndby Øster lige siden, og har været der stort set hver gang, der har været noget til både foredrag og messer og de her fødselsdage. Og så var jeg så heldig, så i dag, fordi jeg var så med på Odense-turen, fordi det er tæt på, hvor min gamle moster hun bor, på et plejehjem, så jeg kunne besøge hende der hver dag den uge, jeg var der. Og så var jeg så heldig, at Bob han så også var der. Og han har sådan en morboende op til Gilleleje, så jeg spurgte Bob, kunne du ikke tænke dig at komme til Gilleleje og styre sådan en studiegruppe? Og det ville Bob godt. Så vi har kørt den gruppe her lige ind til lige før jul, hvor Bob han så flyttede. Og så forsøgte vi godt nok, dem der var tilbage der, og Sarve, den ene læste teksten, og den anden lavede symboler, så skiftes de. Men jeg fortalte jo løbende om, hvor dejligt det også var her, og så kom den ene her, og så kom den anden her, og så kom den tredje, og nu er de her alle sammen. Så nu har vi måttet lukke Gilleleje-gruppen, fordi Bob han er her ikke, og nu er de her sammen med Bob og hvem der ellers er her. Så gruppen er mig lukket, men altså, hvis der er nogen, der er interesseret, så kan vi da godt starte den op igen. Så det var bare det. Så er vi næsten nået til rosinen i pølseenden. Ja. Nå, undskyld. Du får givet leje. Ja, Bogø, undskyld. Nej, ja. Bogø. Bogø først. Damerne først. Ja, jeg hedder Helle, og jeg kommer så ned fra Bogø. Det vil sige, at vi er de 6 personer, som har mødtes i knap 2 år. Og vi er fra Møn og fra Nordfalster. Vi er meget forskellige på den måde, at sådan en størrelse som mig har faktisk kun interesseret mig for Martinus, siden vi startede op. Men jeg har selvfølgelig været meget interesseret i hele den spirituelle verden. Men tilfældighederne gjorde, at vi fandt ud af, at vi meget gerne ville arbejde med åndsvidenskab. Og så har vi mødtes en gang om måneden, og da vi er meget forskellige, så har vi jo måttet trække på de erfarne, og de har jo så prøvet at forklare de der fine symboler, og det fik vi rigtig mange lange snakke med. På et tidspunkt kunne vi godt mærke, at vi blev nok nødt til at være lidt mere seriøse. Fordi når vi sådan gik igennem, så havde vi godt nok fået ved mange emner, men måske ikke sådan noget konkret, så vi tog udgangspunkt i de små bøger og har aftalt at læse noget til hver gang. Og det synes vi er rigtig godt, fordi at på den måde så får jeg i hvert fald Martinus ind på en helt anden måde. Men verden er så stor, og jeg synes jo, at det at arbejde med Martinus og det tredje testamente, det er en stor gave. Så det er første gang, jeg er med i dag, men bestemt ikke sidste gang, så du er det. Og Flemming fra Tommerup og fra Sri Lanka.
Kære Martinusvenner, mit navn er Flemming Mikke Nielsen fra Tommerup på Fyn, hvor vi har en lille studiegruppe på 4 personer. Og den er forholdsvis nystartet. Vi startede i august sidste år med Libes bog 1, og det kører stille og roligt. Derudover så har vi et projekt på Sri Lanka, som måske vi interesserer lidt. Det er sådan, min kone og jeg, vi ejer et hus dernede, som vi har haft i ret mange år. Og det var til salg for nogle år siden, men der var ikke en stor interesse for at købe det. Så en morgen så vågnede jeg med en tanke, eller nogen vil kalde det en impuls. Du skal da lave et Martinuscenter. Og det har jeg så gået og spekuleret over de sidste par år, hvordan man kommer videre med sådan noget. Og samtidig med, så begynder der at komme mange turister igen til Sri Lanka, efter der har været borgerkrig. Så den lå jo lige så højrebenet, og så begyndte man at tænke på noget og få det lejet ud. Så jeg var på Sri Lanka sidste år i 3,5 måneder, hvor vi moderniserede huset og gjorde det klar til, at vi kunne få gæster. Og de er så også begyndt at indfinde sig. Men hvordan får man lavet det Martinuscenter på Sri Lanka? Det er så lige det. Så jeg kunne forestille mig, at der er nogen af jer her, eller nogen af jeres bekendte, som kunne tænke sig at komme til Sri Lanka og holde ferie i vores dejlige hus, hvor vi har en kæmpe stor have til. Det er faktisk 2 huse, vi har der næste os. Og der er plads til PC 5-6-7 mennesker. Så hvis I skulle have fået lyst til det, så skal I bare sige til. Vi har noget liggende på Airbnb med en masse informationer og billeder osv. Og I kan også google Villa Nielsen, Dottendue, det staves D-O-D-A-N-D-U-W-A. Men kom hen og spørg mig, hvis der er i tvivl om hvad det hedder, så skal jeg nok fortælle noget mere. Ja, ja, interessant. Og du har jo lavet, du har sat lidt symboler op dernede. Hvad har du gjort egentlig? Ja. Nu fik du jo, eller du gav mig jo noget materiale, nogle engelske bøger og så videre, og nogle hæfter. De ligger selvfølgelig dernede til fri afbenyttelse. Så det næste, vi skal have i gang, det er, at vi skal have nogle symboler trykt og hængt op med engelske forklaringer til, som du jo yndigst har sørget for, at vi kan få. Så det bliver det næste. Og selvfølgelig, det er jo et lille frø, vi sår, så jeg håber jo, at en gang med tiden, det kan blive til et rigtigt Martinuscenter med foredrag og så videre af engelskkyndige folk ude i Martinus. Så det er planen i alle beskedenheden. Tak. Så har vi været igennem hele rækken. Tusind tak alle sammen for de inspirerende indlæg.